Hvornår har du sidst lavet noget rigtig sjovt sammen med dine venner? Sidste frikvarter? Ja, Okay. det tror jeg faktisk også. Okay. Jeg gjorde det i går. Jeg gjorde det også. Okay. Jeg gjorde det i går i dag. Og hvad lavede I så? Sovhusner og sovhusner. Jeg landede det i går. Ginge. Lejflette. Landede jeg kan ikke huske. Fangeleg. Ja, fangeleg. Gæmmeleg. Jeg spillede spil. Okay. En af mine venner, som der hedder Gustav, var hjemme hos mig. Okay. Og det var skægt? Det er rigtig skægt. Hvorfor er det sjovt? Fordi vi er med vores venner. Når man nu for eksempel driller, kan det både være sjovt og ikke sjovt? Ja, det kan godt være begge dele. Altså, man kan jo både drille for sjov, og det kan også godt være for alvor. Okay. Altså, hvis det er for alvor, er det selvfølgelig ikke sjovt. Så kan man godt blive ked af det. Det kan være sjovt for dem, der driller, men ikke sjovt for dem, der bliver drillet. Hvornår har I så lavet noget, der ikke var så sjovt? For 10 minutter siden. Okay. År siden. For 10 minutter siden, fordi at jeg faldt ude i skolegården i frikvarteret. Det var for et år siden her. Ja, der skal jeg sige, det faldt ned fra min seng. Kan man godt se? Og slog ryggen. Det ved jeg ikke. Og er det forskel på at drille dem op, synes I? Ja. Prøv at fortælle. Når man driller, kan man godt være sjov. Og når man mobber, så er det ikke særlig sjovt. Og så ud af det. Og når man mobber, bliver man også nogle gange. Hvad synes I, man kan gøre, for at man ikke bliver ked af det, og hvis der er en, der bliver drillet, og eller hvis I bliver drillet, hvad kan man gøre? Stop. Man kan blandt andet på gode måder. Når man bliver drillet, eller ser nogen, der bliver drillet, for eksempel. Hvordan reagerer? Ser nogen, der bliver drillet, så vil jeg nok sige det til en voksen, men det er også godt. Hvis I nu helt til sidst skulle sige et eller andet til alle dem, der driller eller mobber, hvad skulle I så sige? Lad med mig. Ja. Så skulle du lade være med at holde det der filmkamera. All
places, worn out faces, bright and early for their daily races, going nowhere, going nowhere. Their tears are filling up their glasses, no expression, no expression. Hide my head, I wanna drown my sorrow. No tomorrow, no tomorrow. And I find it kinda funny, I find it kinda sad. The dreams in which I'm dying are the best I've ever had. I find it hard to tell you, I find it hard to take. When people run in circles, it's a very, very